that I love you. Jeg går ikke med makeup, fordi jeg synes, det er fuldstændigt unødvendigt. Velkommen til Debatjørnet. Debatjørnet er serien, hvor jeg snakker om alt lige fra taberemner til helt almindelige hverdagsemner, som jeg mener, der skal frem i lyset. I dag der er det, vi skal snakke om makeup. Og det er en video, som jeg har sgu lavet for så lang tid siden, men nu kommer den. Vi skal snakke om, hvorfor jeg ikke går med makeup. Det er faktisk en ret lang historie. Da jeg gik i folkeskole, da jeg var de der, tror det var 13-14 år, det var der, jeg sådan begyndte at interessere mig for makeup, fordi alle de andre gik med makeup, og fordi de kendte stjerner gik med makeup, fordi at det var ind at gå med makeup, og så derfor så begyndte jeg også at gå med makeup. Det var fint nok, det var bare sådan lidt mascara og sådan noget, og så blev det vildere og vildere, og så var det foundation, så var det concealer og sådan noget, men altså, hvad skal man sige, folk fra min overgang, de kan ikke finde ud af at lægge makeup. Altså, vi kunne ikke finde ud af at lægge makeup, som mange af de unge, som er den alder nu, kan. Så det var ikke fordi, at man, altså, men lige nu skulle lidt en klovn dengang. Jeg kan også huske, at i stedet for at bruge foundation, så brugte jeg bronzer til hele mit ansigt. Og jeg tænker bare sådan, det havde jeg gjort i fucking lang tid, og der var ikke nogen, der havde sagt noget. Ej, der var ikke rigtig nogen, der havde forstand på makeup, som der mange mennesker, der har i dag. Men ja, jeg startede jeg tror jeg var 14, da jeg begyndte sådan at gå med makeup til hver dag. Det var fint nok. Det var ikke rigtig nogen big deal dengang, fordi at folk gik ikke med særlig meget makeup. Men jeg gjorde det bare, fordi alle andre gjorde det. Jamen, jeg gik med makeup fra da jeg var 14 til cirka for et år siden. Jeg bare gået med helt standard makeup, som alle mulige andre gør. Også foundation og concealer og alt det der. Så var det, at jeg var ude at rejse her i 2015. Jeg var 3 måneder i, i Sydøstasien. Jeg havde taget alt med makeup, med foundation og alt muligt. Men jeg brugte slet ikke makeup overhovedet, fordi det var så varmt hele tiden. Ens hud så godt ud, fordi at solen skinnede. Og man kunne jo selvfølgelig ikke holde ud og gå med foundation dernede, fordi det var 40 grader varmt, og så ville det blive svedt af. Så sådan, da jeg var der, så var det, at jeg vendte mig sådan 100% til ikke at gå med makeup. Jeg gik overhovedet ikke med makeup. Det blev bare en naturlighed, og så da jeg kom hjem fra den rejse, så lod jeg bare være med at gå med makeup. Selvfølgelig havde jeg makeup sådan på en gang imellem og sådan noget, men jeg kunne bare mærke på mig selv, at det føltes forkert at gå med makeup, fordi at det var bare så befriende, da jeg var ude at rejse. Det var meget mærkeligt egentlig, men så kan jeg komme hjem, så tog jeg beslutningen om, at jeg ikke gad at gå med makeup mere. Selvfølgelig går jeg med makeup i gang imellem, når jeg skal til fester og sådan noget, men jeg går overhovedet ikke med makeup til hver dag. Det interesserer mig ikke, det er usundt for huden, man sparer en masse tid. Det er primært derfor, hvorfor jeg ikke går med makeup. Den sådan primære grund til, hvorfor jeg overhovedet går med makeup, det er, at det er virkelig usundt for din hud. Da jeg startede med at gå med makeup, da jeg gik i de der, det tror jeg var 8. klasse, noget den stil. Det var her, jeg begyndte at få uren hud. Og jeg undrede mig, hvorfor havde jeg så meget uren hud, og det var over det hele. Det var virkelig, jeg havde virkelig sådan akne her ved panden og sådan noget. Og jeg havde bare de største, blackheads, hvad nu det hedder på dansk, kan jeg ikke lige huske. Og jamen, det var forfærdeligt. Jeg dækkede og dækkede med concealer og ind og ud. Og jamen, min hud var forfærdelig dengang. Og det er klart, fordi at det er ikke naturligt at gå med makeup. Altså, du stopper dine porer. Det er jo ligesom at lægge en maske på hele dit ansigt, og solen aldrig, altså du aldrig får frisk luft ind i, du aldrig får frisk luft ind til dine porer og din hud og alt det her halløjsa. Det er det samme, hvis du tager et plaster på din arm og lægger det, eller har det på hele tiden og ikke tager det af, så bliver din hud også sådan mærkelig mat og underlig på det sted, du har taget plasteret af. Og det er lidt det samme makeup. Jeg har sådan stille og roligt fundet ud af, hvor usund det egentlig er. Jeg har intet imod folk, der går med makeup. De kan bare gå med alt det makeup, de har lyst til, men det er virkelig ikke noget, jeg selv har lyst til, fordi
at det ødelægger min hud, og jeg har fået meget pænere hud af ikke at gå med makeup. Og det er der også rigtig mange af jer, der kommenterer på, at jeg ser meget yngre ud, end jeg virkelig er. Det er da meget rart. Jeg elsker faktisk bare ikke at gå med makeup, fordi jeg stopper om morgenen. Jeg tænker sgu ikke særlig meget på mit fjæs. Jeg laver bare lige hurtigt mit hår og tager noget tøj på og går ud af døren. Det føles bare meget mere befriende, og det føles også bare sådan... Jeg ved ikke, efter jeg stopper med at gå med makeup, jeg føler også bare sådan, at folk tager mig mere seriøst. Og så føler jeg også bare, at jeg hviler meget mere i mig selv. Og jeg ikke går så meget op i, at noget sidder rigtigt eller forkert. Og jeg føler bare 100% mig selv. Det er nok den fedeste ting ved ikke at gå med makeup. Fordi at jeg har det sådan lidt... Hvis jeg får meget makeup, så har det på en eller anden måde, som om jeg sådan faker den. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det. Ikke min personlighed eller noget mere. Jeg har det bare som om, at jeg udgiver mig for noget, som jeg ikke er. Og derfor bryder mig ikke om at gå med makeup. Og jeg har det også bare lidt som altså jeg ser lidt makeup som at gå med sådan pænt tøj, ikke? At jeg har ikke et behov for at gå med pænt tøj hver eneste dag. Det er lidt sådan, jeg ser det. Fordi så når man så endelig tager pænt tøj på, så er det, at det ikke, man ikke føler sig lækker og alt det her, fordi at man er vant til at gå med pænt tøj hver eneste dag. Sådan en lille metafor. De primære grunde til, hvorfor jeg går med makeup, det er, at det er usundt for huden. Din hud kan ikke ånde. Du får ikke en lækker hud af at gå med makeup. Det vil du aldrig få. Der er så mange kemikalier i, der ødelægger din hud. Makeup bliver, altså det meste makeup bliver formentlig også testet på dyr. Det egentlig, når jeg egentlig sådan ser på mig selv, altså billeder af mig selv, når jeg går med makeup, så synes jeg, at jeg er meget pænere uden makeup. Og så, ja, så handler det også bare, at jeg får mere selvværd at gå med makeup, eller ikke gå med makeup, mere selvværd ikke at gå med makeup. Men jeg har et afslappet forhold til makeup. Altså jeg kan godt lide at have det på til fest og sådan noget, men til hverdag, oh hell no, det gider jeg ikke. Men ja, det er sådan... Det er sådan lidt grunden til, hvorfor jeg ikke går makeup. Jeg føler bare sådan en meget federe menneske, ikke at gå makeup. Og jeg føler bare, at det er rart. Og så føler jeg ikke rigtig, at jeg udgiver mig for noget, som jeg ikke er. For det synes jeg bare, det var bare en følelse, jeg havde. Da jeg så gik med makeup. Og jeg synes bare, det er ærgerligt, at folk derude, der har et behov for at gå med makeup hver eneste dag. Det er nok på en eller anden måde, fordi at alle gør det, og så føler man sig, hvad skal man sige, udstødt af gruppen, hvis man ikke gør det, der er socialt acceptabelt. Men jeg synes bare ikke, det er fedt at gå makeup overhovedet. Jeg synes ikke, det er sejt. Det er da flot, man kan lægge noget fint makeup, men jeg synes bare ikke rigtigt, det siger så meget om en person, at man er pæn, og hvad så. Altså, det er, it's all about the brain, nothing else. Men det sjoveste ved det her egentlig, det er faktisk, da jeg sådan for 10 år siden gerne ville lave en YouTube-kanal, der var det, at jeg ville lave sådan nogle make-up-videoer, men jeg ville gerne være sådan en beauty-youtuber. Og det ville jeg også for et år siden, da jeg startede, og det var sygt mærkeligt, at jeg er gået fra og ville være det, til at jeg overhovedet ikke er interesseret i det mere. Selvfølgelig kan jeg da, hvis jeg skal til en anden special occasion, lave et look eller noget i den stil. Men jeg synes bare, det er lidt sådan overfladisk. Altså for mig, for alle andre, do your thing, men for mig, fordi jeg har så meget andet, jeg hellere vil lave. Men ja, det er sådan grunden til, hvorfor jeg ikke går med makeup. I er seje derude, hvis I går med makeup, hvis I ikke går med makeup, gør hvad I har lyst til. Jeg har bare lyst til at inspirere jer derude til at lade være med at gå med det, fordi det er egentlig bare sådan befriende, at man ikke skal tænke på det. Også fordi, at du får en stærkere identitet af ikke at gå med makeup, fordi du ikke skal bekymre dig så meget om dit udseende. Du får mere selvværd og selvtillid. Du har det bare federe, synes jeg i hvert fald, ikke at gå med makeup. Jeg er bare glad for det, og man får flot hud, og ja, altså, man skal ikke tænke på at rette noget hele tiden, og have en masse makeup i tasken, og så videre. Det, ja, alle de der sådan irriterende ting med makeup, de forsvinder bare, og at man kan elske sig selv og være glad for det, man er uden makeup, det synes jeg bare er mega nice. Men ja, det var den her video. Jeg tænker at lave en part 2 af det her, hvor jeg sådan snakker om vegansk makeup. Jeg tror, det kommer til at blive en vegan for dummies, hvor jeg sådan kommer til at snakke om brands, der tester på dyr, og nogle, der ikke tester på dyr. Og sådan lidt, hvor det bliver en lidt mere sådan en guided version til jer derude, som går med makeup. Og så tror jeg, at jeg vil reagere på...
reagerer på de her dyr, der bliver udsat for kemikalier og bliver testet på, og sådan, det er ikke særlig rart, men ja, man skal jo se sandheden på en eller anden måde. Men ja, det var den her video, jeg håber, vi lige kunne lide den. I må have en fantastisk dag derude. Vi ses i næste video. Farvel!